I dag skal det handle om PK-aflukningen. PK-aflukningen, den bruger jeg på sjaler, eller for eksempel i en halsudskæring, eller toppen af strømper op på ribben. Der hvor jeg gerne vil have, at min aflukning er mere elastisk, hvor den får lidt sponge, så den virkelig kan give sig. Jeg har lige sat min maske herover. Jeg bruger en strømpepind. Det havde været en fordel, hvis den var kortere, men det var lige, hvad jeg havde, der havde samme størrelse. Sådan der. Og så lukker man to helt almindelige, altså jeg strikker to masker over på pinden her. Trækker over. Det var en. Det var to. Sådan der. Så vender jeg arbejdet. Det er lidt svært for en kamera. Sådan der. Og så skal jeg strikke tre nye masker op her. En. Og jeg fører masken helt op på pinden, for at den ligesom får formen. 2. Jeg smider ikke min, eller jeg trækker ikke min pind ud af masken her, fordi det gør det nemmere at strikke den næste op. Altså jeg henter garnet om pinden, trækker garnet med igennem masken. Og så kan jeg godt lide at sætte den drejet ret på pinden. Det er lidt forskelligt, hvordan man gør. Der findes også flere måder at strikke masker op på. Den her er en af dem. Sådan der. Nu har jeg de her fire masker på pinden. Så skal jeg ind og have trukket dem over her. Så det er en af gangen. Og jeg holder altså på mit arbejde, når jeg skal trække det over. 2. 3. Det var min første picot. Jeg viser en gang til. Jeg skal lige gøre det lidt skarpt. Sådan der. Måske. Sådan der. Det hjælp. Jeg lukker 2. Helt almindelig aflukning. 1. 2. Jeg holder altså, når jeg har taget fat i min maske, så holder jeg på den med min tommeltot, og det gør jeg også på den anden. Sådan her. Så falder den ikke af. Vender arbejdet. Strikker 3 nye masker op, så jeg strikker ind i masken, slår garnet om pinden, trækker det igennem, sætter det drejet ret på. Sådan der. Og jeg smider som sagt ikke. Godt op på pindene. Hvis man holder sine masker hernede, så får de jo ikke størrelsen af at være en pind 5,5, men så får de størrelsen af måske at være en pind 3 eller pind 2, og så kan det være utrolig svært at arbejde med. Så en efter en trækker jeg dem hen over den forreste maske. Og jeg må altså holde lidt på den forreste maske, for at den ikke ryger med af. Sådan her fortsætter du bare til du har lukket alle masker af. Og så får du sådan en rigtig fin kant. Garnet jeg har brugt her til sjalet, det er Hedgehog Fiber Arts. Og garnet, jeg bruger til PK-aflukning, det er Tante Grøns Bøllefrø. De to garner, de er ikke helt lige tykke, men jeg synes, de passer utrolig godt sammen. Det var, hvad jeg havde at vise for i dag. Ha' det rigtig godt. Glem ikke at trykke på følg-knappen. Kom forbi min blog på www.bajk.dk. Du finder linket i beskrivelsen. Hej hej!